fordi at synet det betyder så meget i vores hverdag, så kan man virkelig også mærke, at det betyder noget for de her mennesker, at de får de her hjælpemidler, vi laver til dem. Så nogle ting som et lille barn, der får sin første brille, det lærer vi ikke om i skolen, hvor fedt det er at se vedkommende lige pludselig kunne se og kan fortælle, at de kan se bølger på vandet, og de kan se blade på træerne og sådan nogle ting. Eller når at jeg hjælper manden med lige pludselig at se enkelt igen. Han har været valgt til at se 4 billygter, hver gang han har kigget på en bil, og nu lige pludselig ser 2, så kan det ændre verden for ham igen, for lige pludselig skal han køre til Esbjerg uden problemer. Når jeg skal til at give folk linser på og håndtere linser og alt, hvad der skal i nærheden af folks øjne, så skal jeg have en god håndhygiejne. Så det vil sige, ingen ringe på, ingen ure på. Sørg for at vaske hænder grundigt og have klippet negle. Ikke noget med nogle lange klør. Til at starte med, der synes jeg, det var lidt grænseoverskridende, der med at skulle være så tæt på fremmede mennesker, som man jo egentlig ikke kender. Det er en spændende følelse, fordi man lige pludselig står med et ansvar over for den her person, og man lige pludselig kommer ind på livet af den her person, fordi man lige pludselig er på tomandshånd, så man kommer på en eller anden måde tæt på. For mange, hvis det er første gang, så kan det være meget grænseoverskridende, også for dem, at jeg skal stå der og komme så tæt på, og at jeg skal røre ved deres ansigt og putte den her linse på deres øje. Så det er lige så grænseoverskridende for kunden, som det var for mig de første par gange, men nu er jeg så lidt mere hærdet efterhånden. Salgsdelen, den kan godt komme til at fylde en stor del af arbejdet som optometrist, men jeg synes, det er super fedt at kunne inkorporere salgsdelen sammen med det kliniske. Også fordi, at det giver mulighed for at hjælpe folk med at udtrykke deres stil. De dage, jeg har de allerbedste arbejdsdage, det er, når jeg kan se, at jeg har hjulpet en person. En lille kontaktlinse ser ud af ingenting, men kan gøre en verden til forskel for det her menneske, man står overfor.